Vi skal nemlig en tur til Thailand. Og Flemming Sørensen, Oriental Invest, det er et firma, du har ude i Thailand. De har eksisteret i 4 år. Det er korrekt. Jeg startede firmaet Oriental Invest i 2006, primært som agentvirksomhed for seriøse udbydere af huse og villaer dernede. Også lejligheder, og det gik rigtig, rigtig godt. Så som følge deraf, så i løbet af et år eller 2, rykkede jeg så ind i developments og laver nu mine egne projekter. Og hvad vil det sige? Du har nogle projekter, Det vil sige, at projektet, som vi har med her på Vium-messen, det er et helt nyt projekt, som vi netop har skudt i gang. Og vi 20-startede lidt i forlængelse af den store dækning, vi havde i Hammerslag efter jul. Og det gjorde, at vi har faktisk solgt 10 villaer i projektet allerede inden brochuren var klar. Den kom ud af trykken i går, så vi forventer os selvfølgelig en hel masse af messen her. Fordi nu har vi ikke nok med, at vi har et flot projekt, vi har også noget flot materiale. Nu er det materiale, det er sådan en check som den her på 246.358 kroner. Det er faktisk det beløb, at vi giver upfront, det vil sige kontant til en eventuel huskøber, så frem man køber en af de store villaer. Hvor stor er sådan en villa? Den er 262 kvadratmeter i living area, det vil sige terrasser, det flade tag og de indvendige mål, 3 soveværelser er talt med. Okay, man får altså noget for pengene, skal jeg lige love for. Man får rigtig meget for pengene. Hvor ligger det her i Thailand? Thailand er et stort land. Thailand er et rigtig stort land. Det er faktisk på størrelse med Frankrig. Det er cirka 12 gange større end Danmark. Men vores område, det område, jeg har valgt at satse på, det er Hua Hin-området. Så her der er vi cirka 35 minutter syd for Hua Hin. Hua Hin er jo kongens by og en lille smule mere rent og pænt end mange andre steder i Thailand. Og hvad angår kriminalitet og andet, så er vi på lige 0. Der sker simpelthen ikke noget, og det er fordi kongen og kongefamilien residerer i byen. Og det er sådan lidt opskæld. Thailand er langt væk. Det er en lang rejse. Thailand er langt væk. Thailand er 10 timer væk. Ja. Mange siger det samme, som du gør der, men når man kigger på budgettet, kigger på bundlinjen på sådan en familieferie, så tror jeg, at langt de fleste finder ud af, at 10 timers flyvning holdt op mod 5 timers flyvning til Gran Canaria eller noget andet. Jamen, når priserne på Gran Canaria eller et andet sted i Sydeuropa er næsten lige danske priser, så får man jo mellem 6 og 7 gange mere for pengene i Thailand. Du kan jo spise aftensmad for mellem 5 og 10 kroner per kuvert, og det er meget, meget billigt. Ja. Det er vel også attraktivt for, lad os sige, dem, der går på pension. For klimaet er jo lige det modsatte af det danske klima. Ja, det er det faktisk. Så når I har sne og surt vejr, som I har haft i 3 måneder herhjemme i Danmark, så har vi jo nyt sol nede i Thailand. Måske ikke mig så meget, jeg har haft travlt, men ellers så har vi jo sikker sol. Vi har cirka 320-330 solskinsdage om året. Og rent faktisk bæltet Central-Thailand, hvor Hua Hin er beliggende, er et af de områder i Thailand, hvor det regner allermindst. Så man er ret sikker på godt vejr alle tider over. Flemming, her til sidst. Hvordan finansierer man sådan noget? Det gør man via friværdien i sin egen bolig eller andre værdier herhjemme. Det er endnu ikke således, man kan finansiere i Thailand, og vi tilbyder det heller ikke på det her tidspunkt, men kommer nok til det over tid. Men som det er i dag, der finansierer man i sin bolig, i sin friværdi herhjemme.